Niklas Borg Jensen er lærling her hos Wolf Svendsen, og jeg er færdig her den 25. lige over et år. Lige nu er vi på en stor plads, hvor vi skifter udhæng. Tagopgaver. Ja. Hvor vi kommer op og renoverer tag eller lægger tag. Jeg kan godt lide personerne, der er her, og at man får tildelt meget ansvar. Jeg er lige flyttet hjemmefra, så nu går jeg og laver hus i stand. For det meste er jeg sammen med vennerne eller spiller computer. Meget svært ved at sidde stille. Det er måske meget praktisk, når man er til. Ja, det kan man godt sige.